Forsum står der. Prisja slår der. Det bliver Forsum, der sparker! Et fantastisk mål! Ivar Forsum, han lægger den helt op i krogen! Og så får de et point med hjemme op i! Det er et suverænt sparket frispark af Forsum! Og en gigantisk dukker det her for Lyngby! Det er en sindssyg fodboldkamp, det her!